Hej, så er sådan ham her, og i dag så vil jeg gerne lave en video, hvor jeg fortæller omkring de forskellige fag, jeg har været igennem. Og nu har jeg også været op til eksamen, så det kan jeg også forklare jer omkring, hvordan det er gået til sidst. Men jeg har haft fire ting i det her semester, og det ene det er et semesterprojekt, som hedder P2. Og det næste det er C#, som er objektorienteret programmering. Og så har jeg haft om computersystemer, altså computerarkitektur, og så har jeg haft om diskret matematik. Så semesterprojektet det handler omkring, at vi får et emne, og så er det, at vi skal prøve at lave et program på det, og så løse det problem ved hjælp af et program. Og i vores tilfælde, der var det, at vi skulle have noget omkring fly, og selvfølgelig var der sådan et tema, men vi valgte omkring fly. Og så var det, vi tænkte på, at okay, hvad for nogle problemer er der, når man tager ud og rejser? Og det er jo typisk, når man skal pakke en kuffert jo. Og så er det, vi tænkte, okay, vi kan lave et program, som pakker kuffert for en på en hurtig måde, uden at, at personen skal være forberedt i 3 dage eller sådan noget. Eller forberede sig i 3 dage for at kunne pakke en kuffert eller noget af den stil. Så det prøvede vi at lave, og det er også gået meget godt, synes vi faktisk. Og vi har også lavet programmet, selvfølgelig var det ikke optimalt, men selve algoritmen til at kunne pakke den her kuffert, det var mega genialt lavet, så ja, det var godt lavet. Det næste, det er computerarkitektur. Her er det, at vi skulle lære noget omkring Y86, og hvordan pipelining fungerede, og jeg ved ikke, der var rigtig mange emner i det her. Men det essentielle var, at som I kan se her, det ser sådan her ud, og det essentielle, det er, at man skal få noget at vide omkring, hvordan assembly fungerer, og hvordan den binære kode fungerer, og hvordan man læser dem inde i selve computeren. Så det vi prøvede på at lære, og så prøvede vi også at lære noget omkring, hvordan memory hierarkiet fungerede, eller hukommelseshierarkiet fungerede. Så det skulle vi også lære noget af. Jeg synes faktisk, det var meget svært at finde det her, eller finde noget omkring det på nettet. Det var sådan en grund til, at jeg spurgte en person på YouTube omkring det. Men det var meget svært at finde det omkring det på YouTube, eller inde på internet i hvert fald. Så hvis I gerne vil lære noget omkring computerarkitektur, så vil jeg anbefale, at I prøver at søge efter nogle af de emner, der er inden for det her. Som jeg sagde før, assembly code og pipelining og Y86 og implementationer og binære koder og sådan noget. Men selvfølgelig vil jeg først starte med, hvordan den binære kode fungerer. Det er sådan det essentielle, og så kommer hvordan assembly code fungerer. Igen, I kan prøve at se på den her, hvad den her bog den hedder. Jeg kommer linket ned i beskrivelsen, som I kan prøve at søge efter, eller låne det på biblioteket, eller bare søge på biblioteket generelt. Måske er der noget omkring det. Så ja, det er i hvert fald den her bog. Som I kan se, så er jeg faktisk rigtig mange labels, fordi jeg gerne vil bruge på at holde orden i dem. Men ja, det var computerarkitektur. Det næste, det er C#, eller objektorienteret programmering. I første semester, der lærte vi noget omkring C, som var imperativ programmering. Og her i objektorienteret programmering, der skulle vi lære omkring, hvordan man arbejder i klasser. Og klasser, de handler meget omkring, at hver klasse har en funktion, eller hver klasse er en objekt af for eksempel en ting. For eksempel, hvad skal vi kalde den? For eksempel er der en overordnet klasse, som hedder medie generelt. Og så kan det være for eksempel underklasser, hvor der for eksempel hedder MP3-afspil og DVD-afspil og sådan noget der. Og så kommer der sådan en slags træ ned under en. Det var sådan det fundamentale er. Det handler omkring C#. Og den her bog her, som hedder Essential C#, den er, eller 4,1, eller 4,0, undskyld. Den er fin nok faktisk. Jeg må indrømme, at jeg har læst meget på det her, og det fortæller faktisk rimelig godt, hvordan det fungerer omkring de forskellige emner der inden for det her. Så hvis I gerne vil lære C#, så kan I købe den her bog, eller låne den på biblioteket. Ellers så bestemmer I selv, hvordan I lærer det. I hvert fald, det var de to bøger. Og så kommer den sidste ting, jeg har lært. Det er diskret matematik. Eller som det hedder her på bogen, Discrete Mathematics and its Applications.
6th edition, så, hvor at man kommer til at lære omkring, hvordan, hvordan man bruger matematik inde i programmering, og hvordan man bruger matematik inden for forskellige problemer, der kan være inden for programmeringsverdenen. Altså sådan mere i programmeringsverdenen, når man skal løse problemer i virkeligheden på den måde. Jeg tror, I forstår det, håber jeg. Men i hvert fald er der også rigtig mange andre ting. Der er for eksempel Traveler Salesman problemet, der er forskellige algoritmer, vi kommer til at lære i det her. Og vi kommer også til at lære noget omkring, hvordan boolske og aritmetiske værdier er i det her. Så ja, det er sådan noget, man kommer til at lære, og det kan I prøve at søge på Google efter. Jeg har selv ikke søgt efter det, men jeg synes faktisk, det var meget godt det her. Og ja, der kommer også et link ned i beskrivelsen til alle de tre bøger her, jeg har lavet, eller jeg har snakket omkring. Og så kommer der også et link ned i beskrivelsen til et hjemmeside, hvor man kan lære mere omkring diskret matematik, som hedder Hans Academy, hvor man lærer, hvor han faktisk laver YouTube-videoer, hvor han forklarer, hvad diskret matematik er og sådan noget. Eller undskyld, det er... Nej, okay, glem det. Det er noget andet. Det er et andet end min fejl. Men ja, der kommer i hvert fald en link ned i beskrivelsen for de tre bøger her. Og det var de tre bøger. Og hvis jeg har spørgsmål, så stil dem endelig. Altså, ja. Så ja, lad mig fortælle jer, hvordan det er gået med eksamen. Altså, den første vi har haft, det var CART. Det første var CART, og så var det diskret matematik, og så var det C#, og så til sidst var det projekt, som vi skulle. Og projektet og C#, det var begge mundlige, mens CART og diskret matematik, de var begge, det var begge skriftlige. Og jeg havde ikke bestået CART og diskret matematik, men jeg havde bestået C# og projektet. Så det jeg skal gøre nu, det er at læse op på de her to. Selvom jeg faktisk har læst op på det der, af en grund, så du ved, men ja, jeg ved ikke hvorfor. Men jeg skal i hvert fald lige selv læse op på det her, fordi som I kan se, det er et kæmpe bog den her. Og den er på omkring de 1000 sider, hvis man tager registeret med. Så det her, det kommer til at blive en virkelig omfattende projekt her i sommerferien. Så jeg håber i hvert fald, at jeg består. Så ja, jeg skal op til dagseksamen, og der er ikke så meget at sige til det. Så, og hvis der er nogle uforklarlige ting til det her, så bare stil endelig nogle spørgsmål ned i beskrivelsen, eller undskyld ned i kommentarsektionen. Så ja, jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg håber, vi ser mere til det. Så vi ses til næste gang.